Jeg hedder Pil Amundsen, og jeg er direktør og medgrundlægger af Fru Hansens Kælder. Fru Hansens Kælder er måltidskasser til daginstitutioner, og i dag leverer vi til omkring 200 institutioner og bespiser mere end 11.000 børn om dagen. Man kan sige, at vi har et mantra, når vi lægger vores menuer, og det er, at maden er først sund, når den ligger i maven. Vi kan lave nok så sund, nok så økologisk, nok så avanceret mad, men hvis ungerne ikke vil spise det, så er vi lige vidt. Så derfor så handler alting først og fremmest om, at vi skal lave noget mad, som vi tror på, at børnene vil spise. Hvis man er alene madmor i en institution og skal have styr på alt, hvad der handler om ernæring og økologi og klimaråd og sådan noget, det er næsten umuligt. Det vi kan gøre, det er jo, at vi kan gøre det centralt fra. Vi har nogle, der er eksperter på området, som kan hjælpe institutionerne med at efterleve alle de krav, man bliver mødt af. Og på den måde, så får vi jo løftet mange, mange flere børn. Der bliver skåret gevaldigt ned for kødandelen og op for det plantebaserede. Og det giver kæmpe mange udfordringer for os, når vi lægger menuerne, fordi at vi skal have børnene overbevist om, at det også smager godt at spise plantebaseret. Fordi hvordan er det nu, vi skal overbevise alle børnene om, at nu er det ikke fedt at spise pølser mere, nu skal vi spise flikærter i stedet for. Et godt råd vil være at starte med at arbejde med de varme retter, fordi at med de varme retter, der kan man putte så mange smage og konsistenser ind, så børnene måske ikke savner kødet så meget, som man gør, hvis man sidder med en spegepølse med og skal konvertere den til et vegetarisk pålæg. Uanset om vi taler om økologi, om klimaråd eller om ernæring, så bliver vi nødt til at have fokus på, at børnene skal gide og spise maden. For hvis det ikke lander i maven, så er det fuldstændig lige vidt.